Det man ser her, det er PVC opstartsmateriale, som man typisk skærer af i processen, inden man får det til at blive til et rør. Så skærer man det af, og det bliver så puttet ned i de kurve her og bliver knust og bliver genbrugt i de nye produkter. Som sagt, så genbruger vi vores eget produktionsaffald, og her står vi foran to af vores PVC-knusere, hvor vi putter produktionsaffald ned i, og det bliver så knust og genanvendt i nye produkter igen.